En dag skal kronprins Frederik være konge, og hans kone skal være dronning. Det betyder, at han ikke kan vælge den bedste pige, han møder på sin vej. Han skal følge de regler, der findes for en mand i hans position. Det skal være sådan, at det er en acceptabel ting over for regeringen og et valg, som vi alle er tjent med. Kronprins Frederik kender godt reglerne, men han vil gerne selv bestemme, hvem der er den rigtige pige for ham. Han vil have lov til at gøre tingene på sin egen måde. Dette er historien om den rejse, kronprinsen skulle ud på sin vej mod kærligheden. Der bliver stillet mange krav til kronprins Frederik. Han er tidligt blevet klar over, at han ikke er som alle andre. At han ikke er en almindelig dreng, og at hans familie ikke er en almindelig familie. Men han taler ikke så meget med sine forældre om sin fremtid, og om hvor svært han har det med den. De har jo også så travlt med deres eget. Det tror jeg savner lidt, det var det der, at man ikke var så meget sammen med sine forældre. Kronprins Frederik er nødt til at finde sin egen vej, og nu, som voksen, har han opdaget, at han ikke behøver at gøre tingene ligesom sin mor. Kronprins Frederik har fået retning på sit liv, og i år 2000 tager han endnu et vigtigt skridt. Han tager afsted på en rejse, der skal gå 2.800 kilometer nord om Grønland gennem isen. Flere af dem, der har kastet sig ud i det eventyr før ham, har betalt med deres liv. Men han er klar. Jeg har aldrig været dødsangst. Du kan se det her, prøv at se træet med det flag. Jeg ved, at jeg er fysisk i stand til at klare det. De tager afsted 11. februar. 4 erfarne grønlandsfarere, en filmfotograf og en kronprins, der skal fungere på fuldkommen lige fod med de andre. Det ved din mor, der siger. Man kan ikke bare sidde tilbage og ligesom ringe efter noget. Vores dag var hele tiden fyldt op af praktiske gøremål. Der er ikke noget, han skal nå. Ingen telefoner, der ringer. Ingen mennesker, der skal hilses på. Ingen høflighed, der skal udvises. Ingen sikkerhedsfolk. Bare oceaner af tid. Og så er der en ro, der gør, at han kan mærke sig selv på en helt ny måde. På dag 5 fra turen, der fik man det der suset af storheden. Når man går ind i et større og større rum hele tiden. Fornemmelsen af, at man var snifnuk. Først 4 måneder senere når de frem til deres bestemmelsessted. Det er et eventyr, der slutter. Men selvom en del af ham ønsker, at det kunne vare længere, så er der noget andet, der kalder. Kort efter lander kronprins Frederik på den anden side af jorden i Sydney, uden at vide, at det er her, det nye kapitel i hans liv begynder. Det er den 15. september år 2000, dagen hvor de olympiske lege i Sydney åbner. Byen er fyldt med folk, der skal fejre den storslåede åbningshøjtidelighed. Og mellem dem er en ung kvinde, der skal ændre kronprins Frederiks liv. Men han er optaget af sine officielle forpligtelser, så han ser hende ikke endnu. Det er først aftenen efter, at han kan tage i byen med de andre feststemte OL-gæster. Og det er der, han møder kvinden, der får ham til at glemme sit jetlag. Hun hedder Mary,
Og inden han tager afsked, sørger han for at have hendes telefonnummer i lommen. En tilfældighed, vi mødtes. Hele Sydney er syget af glæde, og så lige pludselig så midt i mængden der, så står man og finder sine udkårne. Det er et dejligt mirakel på en eller anden måde. Så snart det kan lade sig gøre for de mange planer, der er lagt for kronprins Frederiks besøg i Sydney, ringer han for at komme til at se hende igen. Han kan mærke, at det, der er opstået mellem dem, er vigtigt. Kronprins Frederik er taget på et allerede planlagt roadtrip til endnu en vild naturoplevelse i Nordaustralien sammen med en gammel ven. Og det er der, han får en af den slags opringninger, man aldrig glemmer. Dronning Ingrid ligger for døden, og kronprins Frederik er nødt til at tage hjem med det samme. Han efterlader Mary uden at kunne sige andet til hende, end at han kommer tilbage. Kronprins Frederik når hjem i tide til at fortælle sin mormor, at han har mødt en pige, der føles som den rigtige. Over for Gud er vi, der endnu lever, tæt forbundet med de døde, som vi elskede. Det var fra barndommens dage trøsten for dronning Ingrid. Hun skabte glæde og vakte tillid i sit kald. Hun sluttede med en kærlig tillidserklæring til kronprins Frederik og prins Joachim med de ord: Jeg tror, at jeg trygt kan lukke mine øjne, og de vil gøre deres bedste for Danmark. Der blev så stille som aldrig før i dette land. Hun fik en fredfyldt død. Jeg tør næsten sige, en lykkelig død. Omgivet af alle sine kære. Dronning Ingrid har altid været et fast holdepunkt i kronprins Frederiks liv. Den han kunne tale med, både om sine glæder og sine sorger. Måske er det nemmere, jo ældre man bliver, at slå en bro helt til børn. Jeg tror, den bro er måske nemmere, end at slå broen mellem den nærmeste generation efter ens egen. Det synes jeg nok, at der er meget, der tyder på, at det er. Man er måske mere forstående. Det har jeg tit tænkt på. Jeg tror, der ligger noget i det. Han har haft brug for sin mormor, men nu må han sige farvel. Den tid, der kommer nu, er ikke let for kronprins Frederik. Der er flere måneder, inden han kan tillade sig at tage afsted for at se Mary igen. Og der er 16.000 kilometer mellem dem. I fraværet taler de sammen. Timelange telefonsamtaler om det, de har oplevet, og om de ting, de godt kan lide.
Og så snart han kan, rejser kronprins Frederik til Australien for at være sammen med Mary. De taler ikke meget om fremtiden. Det eneste kronprins Frederik ved, er, at han er forelsket, og at han ikke har i sinde at give op. Efter et stykke tid får kronprins Frederik også lov til at møde hendes familie. En familie af den slags, som kronprinsen har drømt om. Hun har en anden baggrund og en anden fortid, som jo er vældig god for mig på mange måder. Jeg kommer fra en stor familie med mange søskende og med et meget stærkt sammenhold. Det skal bare handle om de to, så længe det overhovedet kan lade sig gøre. Men han ved godt, det er et spørgsmål om tid, før resten af verden begynder at blande sig. Det sker den 12. november 2001 i Sydney. Mary er på vej hjem fra arbejde og stopper op, da hun bliver råbt an, i den tro, at det er en turist, der er faret vild. Men kvinden, der kommer løbende mod hende, er ikke faret vild. Tværtimod. Hun er journalist, og hun har fundet det, hun har ledt efter længe. Mary er helt uforberedt, da det går løs omkring hende. Hun bliver belejret af journalister og fotografer uden for sit arbejde og sit hjem. Selv hendes skraldespand bliver gennemrodet af sultne journalister, der gerne vil finde noget at skrive om. To uger senere får kronprins Frederik iværksat en plan, der skal købe dem lidt mere tid. Det lykkes at installere Mary i en lejlighed i Paris, uden at nogen opdager det. Og så en aften mellem jul og nytår, mens sneen falder, krydser Mary for første gang grænsen til det, der kan blive hendes nye fædreland, Danmark. Hun bliver kørt op gennem Sønderjylland i en af vennernes biler, for ikke at vække opsigt. Og hun møder kronprinsen på en rasteplads ved motorvejen. For ingen må opdage, hun er der, og sådan bliver det ved i flere måneder, hver gang hun skal besøge ham. Andre mennesker kan blive skilt, hvis de vælger den forkerte, men sådan er det ikke for kronprinsen. Og han vil ikke præsentere hende for pressen, før den dag, de selv er sikre på, at det er det, de vil. Hey, skal vi to ikke bare folde det her ud? Stå med åbne arme, stå med smil, stå for skud. Og ikke holde det nede, og ikke pakke det ind. Ikke skærme det mod regn, eller sne, eller vind. Tro på, det kan stå selv, helt uden forsvar. Tro på, det kan holde, det er så fedt, det vi er. Når jeg ser det helt højt op ovenfra. At vi to er vel rigtigt, jeg ved det bare. Jeg ved det bare. Søjlen der, til højre for døren. Pressen er som sædvanlig på plads foran Amalienborg. Det er den 12. maj 2002, og endelig får de det første glimt af kronprinsen sammen med Mary. Men billederne af de to sammen får ikke pressen til at lade dem være i fred. Tværtimod. Det næste 1,5 år handler alting om og hvornår kronprinsen skal forloves med Mary. Så har jeg et spørgsmål til dem. De må svare ja, nej, ved ikke. Skal de forloves med Mary Donaldson? Det er noget, jeg skal snakke om her på nogen måde. Altså, det hører det private liv til. Men så har der været Tasmanien, hvor de jo dog både har kaldt Mary Donaldson deres kæreste og givet hende et kys. Det har vi da set. Ja, jamen det der billederne lyver, ikke? Så var det bare et vennekys sådan, eller? Det var som det var givet, ikke? De vil ikke sige ja, nej eller ved ikke. Simpelthen, nej. Jeg bliver ved mit standpunkt. Sagde han nej, eller? Ja, det er ligesom om fjederen er spændt til det yderste. Jeg hørte ikke, hvad de det er sagde, selv, der pisker det op. Det er selv, der pisker stemningen op. Prøv lige at overveje, inden man sådan eksploderer det hele, hvordan det tager sig ud. Måske en mere revsel. En intern revselse, at man ligesom kan tale sammen, i stedet for at læse tingene op. Så vi må ikke... Og jeg omvendt skal kommentere på noget, som de selv opfinder, ikke? Kommer det bag på, at der pressen er så kreativ med det her?
Det gør det ikke helt, vel? Men prøv nu lige, at jeg skal stå og kommentere på noget, faktisk selv opfinder, at det er komisk. Hvis der nu var noget om det, så var det... Det er der så kom der jo, så vil der jo komme noget, ikke? Kongehuset og pressen har et særligt samarbejde, der går ud på, at de kongelige skal stille op til fotografering og spørgsmål, mens journalisterne til gengæld ikke går alt for tæt på. Du får hånden linje, og lige ryk ind til siden. Lige plads. Og lige give plads. Det er en fin balance, der normalt kan holdes, men det her er for meget for kronprins Frederik. Der er jo ikke nogen kontrakter, og det skal der heller ikke være. Men der er altså en margin, som bør holdes. Den er ikke skrevet ned, den kan brydes sådan her. Men så forsvinder der ligesom også en anden et samspil. Jeg har bare visse dele af mig, som bare er. Det er der, hvor jeg står, ikke? Og det er der, hvor jeg ikke flytter mig fra. I september måned 2003 inviterer kronprins Frederik Mary med på en romantisk weekend til Rom. Han har ellers planlagt hjemmefra, hvor de kan gå hen. Men der er flere mennesker, end han har regnet med, så han må lede efter et nyt sted, hvor han og Mary kan være alene. Den 8. oktober 2003 er der så endelig pressemøde på Fredensborg. Goddag. Goddag. Jeg vil gerne sige et par ord, før vi begynder. Jeg er meget glad for at være i Danmark. I dag er en meget spændende dag, så jeg er sikker på, at de kan forstå, at jeg er en lille smule nervøs. Hvordan er det endelig at kunne træde frem og vise verden, at det skal være dem? Jeg vil godt starte med at svare på dansk i hvert fald. Det er en fantastisk stor glæde. Det er en kæmpe glæde. En kæmpe oprindelse i dag her har været noget virkelig særligt. Noget meget, meget stort. Og noget, der ikke kan... Det er svært at udtrykke i ord. Det er ligesom noget, der bliver løftet til noget meget, meget stort og højt. Det er lidt overvældende. Ja, det er også overvældende for mig, det må jeg tilstå. Det er meget imponerende. En lettelse, men også alvorligt et ansvar. Jo, der starter noget fantastisk i dag. Og det er allerede begyndt. Og det er igen sådan noget næsten uvirkeligt i hvert fald. Det må jeg sige. Det er nærmest ikke nødvendigt at spørge, for det er ikke til at tage fejl af, hvordan kronprinsen har det med Mary. Could you, both of you, please use in a few words a kind of description of each other? Do you want to go first? Should I start? Mary is as you all have seen her and witnessed her, she is the person who's sitting next to me, and it's hard to put words on something which is this lovely and this. People of Denmark seem to admire you so much because you've been so discreet. With all this interest, how have you been able to be so discreet for so long? I think it is my nature. You know, it's a long journey, and until you are completely sure of where something's going, I'm not one of those people that explodes about this is happening and this is happening. It's just
something that evolved over time and naturally took its course, and that's the way I handled it. Kronprinsen har fundet den perfekte kvinde, og han ligner en mand, der godt selv ved det. Miss Donaldson, how did he propose? That we'd rather keep to ourselves. Det vil vi gerne have for os selv. Men det afviger ikke særlig meget fra normalen. Ja, det var meget normalt. Kan de sige noget om, hvornår? Det er noget, som vi virkelig gerne vil sige. Det har heldigvis også været et debatteret spørgsmål i mediet og i pressen, så det vil vi lade stå og lade hænge lidt sådan. Kronprinsen er venlig, men der er stadig en grænse for, hvor tæt han vil lade journalisterne gå. Skal vi have et mere? Den er her. Kan du ikke se den her? Det er jo bryllupskys. Vi starter med hånden. There's a wedding coming up. Kongelige kys uddeles ikke i utide. De skal gemmes til det helt rigtige øjeblik. Den 14. maj 2004 sidder de fleste danskere foran tv-skærmen, hvis de da ikke lige står ude på gaden. Kronprins Frederik kører en stor omvej på vej til Vor Frue Kirke sammen med prins Joachim, mens nervøsiteten melder sig. Og det er et meget flot syn her. Prins Joachim ud af bilen. Kronprinsen i Søværnets gallauniform. Prins Joachim i hærens infanteriuniform, gallauniform. Kronprins Frederik kan støtte sig til sin lillebror, der endda har tænkt på at tage et lommetørklæde med, som han lister ind i kronprinsens hænder i et ubemærket øjeblik. Det slør, vi ser, det er det slør, som dronning Ingrid bar til sit vielse med kong Frederik. I dag er det Mary Donaldson, der får lov til at bære dronning Ingrids brudeslør. Og hvilken kjole hun har på. Alle rejser sig i kirken. Mary Donaldson på vej op ad kirkegulvet, de 60 meter op til en meget lykkelig kronprins. Og når Mary Donaldson træder ud i buen, vil drengekoret bryde i sang. I skal nyde og glæde jer over, at I har fundet hinanden og fundet sammen. Og i dag kan bekræfte det for Gud og mennesker. Vi får på en
Måde alle del i jeres åbenlyse livsglæde og lykke, når vi følger med i begivenhederne i dag. Derfor er forventningerne til dette bryllup så store. Et kongeligt brudepar tilhører nemlig ikke kun hinanden, men os alle. Det føler vi, og det ved I. Giv hinanden disse ringe som tegn på jeres ægteskab. Og der fik vi kysset. Kronprins Frederik har holdt mange taler i sit liv, men denne tale er vigtig, så han har øvet sig godt på den. Kære Mary, mine muligheder var store, og min verden ofte ensom. Så rejste du ind i min verden. Dette øjeblik er os to. Nye sammen, unge sammen, uskyldige sammen, forelskede sammen. Jeg er nærmest ved at boble over af spørgeløst på, hvad den nærmeste og fjerneste fremtid vil bringe for os. Men jeg skal nok prøve på at styre mig. For 2 spørgsmål er jo allerede besvaret med et ja af os begge to. Det er svar, som vil gælde for os for altid. Jeg elsker dig, Mary. Kom, lad os gå. Kom, lad os se. Gennem 1000 verdener venter vægtløs kærlighed. Kronprins Frederik har altid drømt om, at hans børn skulle vokse op på en anden måde, end han selv har gjort. At være sådan en far, der bruger tid sammen med sine børn og taler med dem om det, der er svært. Sammen med Mary er det lykkedes. En sommerfugl. Hun lærer mig enormt mange ting. Alt det vil sige at være mand og kone. Og det er fantastisk. Kronprins Frederik er landet lige der, hvor han gerne vil være. Han er klar til fremtiden, og han er ikke alene.